Hej, vi skal lave en mojito, lige at sige pina colada. Det er vigtigt, at man blender isen i en mojito. Tager cirka 1,5 glas is her. Voilà. Tager det knuset. Voilà. Du skal bruge stort glas. Start med lidt knust is. Sådan der. Og så tilføj alkohol. 2 klik. Bacardi. Hvidrom, hvis I skulle være i tvivl. Voilà. Lidt sukkersirup. 2 centiliter. Citronvært. 2 centiliter. Og mojito sirup, som erstatter vores mynteblade. 2 centiliter. Tilføj 3 lime både der. Og tilføj ekstra is. Sådan der. Og skænk op med danskeren. Tag og bland det. Vi skulle gerne få nogle barskær hjem. Sådan der. Super. Husk altid lige at smage på den. Perfekt. Serveret mojito.